Hej og velkommen til Matema. I denne her video skal vi tale generelt om diagonalisering og hvad det betyder. Og så skal vi opskrive nogle simple regler, der kan hjælpe os med at udføre en diagonalisering. Hvis vi ønsker at diagonalisere en eller anden matrix A, så betyder det i princippet, at vi leder efter to helt specifikke vektorer, som vi skal bruge til at udføre den diagonalisering. Diagonalisering af en matrix, det skriver jeg lige her, af en matrix A betyder, at vi ønsker at opskrive matricen A som et produkt af følgende matricer. Så vi ønsker at skrive A som et produkt af en matrix S, og jeg skal nok komme nærmere ind på, hvad det betyder, hvad den står for, hvad den indeholder, og en matrix lambda, og så den inverse til S-matricen. Hvis vi kan skrive en matrix A som det her produkt, der står her, så siger vi, at vi har diagonaliseret matricen A ved hjælp af S og lambda. Og nu vil jeg gerne specificere, hvad matricen S og A de helt specifikt indeholder, fordi de er specielle matricer. Jeg tager lige en anden farve. S-matricen her, den indeholder, vi kan i stedet for indeholder sige, S-matricens søjler. Dens søjler er matricen A's egenvektorer. Det vil sige, hvis vi opstillede S-matricen, en eller anden S-matrix, så vil søjlerne i denne her matrix, det vil være A-matricens egenvektorer. Og det er derfor S-matricen er lidt speciel. Så S-matricen består af A-matricens egenvektorer. Den visker jeg lige ud igen. Så kommer vi til lambda-matricen her. Den er også speciel. Dens diagonal består af A-matricens egenværdier. Består af A's egenværdier. Så det vil sige, hvis I har en matrix, der hedder lambda, så vil diagonalen bestå af A-matricens egenværdier. Og så vil der ellers være nuller alle andre steder her. Og det er også derfor, man kalder den her lambda-matrix for en diagonalmatrix, fordi man har kun tal i diagonalen, og så har man nuller alle andre steder. Jeg kan godt lide at kalde S-matricen for egenvektormatricen. Egenvektormatrix. Og lambda-matricen kan jeg godt lide at kalde for egenværdimatricen. Sådan. Der er en vigtig pointe her, man lige skal huske på, og det er, at hvis vi har S-matricen her, det vil sige dens søjler, det er A-matricens egenvektorer. Og hvis vi har lambda-matricen herover, nu bruger jeg en anden farve, og der har vi A-matricens egenværdier der. Nu har jeg kun tegnet 3, der kunne godt være flere. Så vil den første egenvektor
man har skrevet her, svarer til egenværdien, der står lige der. Så den første egenvektor svarer til den første egenværdi. Og den anden egenvektor svarer til den anden egenværdi, og den tredje egenvektor svarer til den tredje egenværdi, osv. Og det er vigtigt, at den her rækkefølge bibeholdes. Så det var lige en lille pointe, man lige skal have med. Det her udtryk kan man også skrive på en alternativ måde, hvis man i en opgave får opgivet S-matricen og lambda-matricen. Det man så gør, hvis man bliver bedt om at finde A-matricen, så finder man S i minus første ved hjælp af S, og så udfører man den her matrixmultiplikation i den rækkefølge, den står her, og så kan man få A-matricen. Så man siger, at A diagonaliseres af S og lambda. Det her udtryk her kan man også skrive lidt alternativt. Det kan være, at man bliver bedt om at finde en diagonalmatrix i stedet for. Og så kan man lave nogle regneoperationer, og så kan man finde frem til, at diagonalmatricen, den kan man skrive på følgende måde. S i minus første, gange med A, og gange med S. Jeg laver lige en rød boks rundt om de her to, fordi de er vigtige. Sådan. Og sådan. En rigtig vigtig ting, man lige skal huske på heroppe i den her S-matrix, det er, jeg skriver det med rødt, husk. Jeg skriver herude, husk. De her egenvektorer, man opstiller i S-matricen, de skal være lineært uafhængige. Egenvektorerne skal være i S-matricen, skal være lineært uafhængige. Jeg skriver bare LU. Meget vigtigt, de skal være lineært uafhængige. Og desuden, så skal den være invertibel. Og det kan man godt argumentere for. Vi skriver lige her punkt A og punkt B. S-matricen skal være invertibel. Sådan der. De to ting skal man huske. Meget vigtige ting for S-matricen. Og det her krav i punkt B, det kommer lidt naturligt, fordi man kan vise, at hvis søjlerne i en matrix er lineært uafhængige, så vil matricen være invertibel. Men det er en regel, vi skriver op her lige om lidt. Så lad os lige gå et par skridt tilbage, og bare lige opsummere, hvad det er, vi har skrevet. Så diagonalisering handler om, at vi har en matrix A, som vi faktisk ønsker at skrive som et produkt af de her tre matricer. Og de her tre matricer er meget specielle, fordi S-matricen indeholder A-matricens egenvektorer, lambda-matricen her indeholder A-matricens egenværdier, og S i minus første er den inverse til S-matricen. Det her udtryk kunne vi alternativt skrive på denne her måde, vi har skrevet hernede. Det er, hvis man bliver bedt om at finde diagonalmatricen, så kan vi finde den ved at udføre den her multiplikation, der står her. Vi husker på, at S-matricen, de egenvektorer, der indgår i den, de skal være lineært uafhængige, og så skal vi sørge for at argumentere, at S-matricen er invertibel. Det skal vi argumentere for, fordi ellers så kan vi jo ikke finde S i minus første. Hvis S ikke er invertibel, så kan vi jo ikke finde S i minus første. Så det var generelt omkring diagonalisering. Og så går vi herned, og så skriver vi lige nogle simple regler i forhold til lineært uafhængighed, i forhold til diagonaliserbarhed og i forhold til invertibilitet. Jeg skriver her simple i gåseøjne brugbare regler.
burde nok ikke skrive brugbar, men det er okay. Så det første, vi kan skrive, det er, at hvis man har nogle vektorer, egenvektorer specifikt, hvis man har egenvektorer, lad os bare kalde dem V1, V2, V3 osv., som svarer til forskellige egenværdier. Så kan vi konkludere, at V1 så er egenvektorerne, det vil sige V1, 2 og 3 osv., så er egenvektorerne lineært uafhængige. LU betyder lineært uafhængige. Så hvis man har egenvektorer, og de hver især svarer til forskellige egenværdier, så kan vi konkludere, at egenvektorerne er lineært uafhængige. Så det var den første. Den anden, og det er tjek for diagonaliserbarhed. Det vil sige, hvis man ønsker at tjekke, om en matrix er diagonaliserbar, så kan man bruge de her to. Så jeg gør det som et punkt A. Så vi kan skrive, at hvis en matrix har et bestemt antal, hvis dens egenvektorer, hvad har vi skrevet? Hvis en matrix har et antal, der burde stå, hvis man skulle skrive det mere specifikt, så burde der stå, hvis en matrix har n egenvektorer, men nu skriver jeg det i et lidt løst sprog, så jeg skriver her i gåseøjne. Så hvis en matrix har lineært uafhængige egenvektorer, det vil sige lineært uafhængige egenvektorer, så er matricen diagonaliserbar. Hvad betyder det? En matrix er diagonaliserbar. Det betyder, at vi kan finde en S-matrix og en lambda-matrix og opskrive den her multiplikation. Og så kan vi skrive videre, hvis en matrix er diagonaliserbar, så er dens egenvektorer lineært uafhængige. Så de to kan man bruge. Det er mest den første, som man kan bruge til direkte at argumentere for, at en matrix er diagonaliserbar. Hvis man får at vide, at den er diagonaliserbar, så kan man bruge den nederste her og konkludere, at dens egenvektor må være lineært uafhængig. Så kommer vi til B'eren, og der skriver vi, hvis en matrix har forskellige egenværdier, så er matricen diagonaliserbar. Det skriver vi her. Så er matricen diagonaliserbar. Sådan. Og så kommer vi til punkt 3. Det var punkt 2. Så skriver jeg her punkt 3. Og punkt 3 handler om at kunne vurdere, om
en matrix er invertibel eller ej, og også om vektorerne i matricen er lineært uafhængige baseret på invertibilitet. Så vi skriver her, jeg skriver bare her, tjek for invertibilitet. Invertibilitet skråstreg lineært uafhængighed. Så jeg skriver her A. Og vi kan skrive, at hvis søjlerne i en matrix, er lineært uafhængige, så er matricen invertibel. Og omvendt kan vi sige, hvis en matrix er invertibel, så vil søjlerne i matricen være lineært uafhængige. De her simple regler her kan man bruge i rigtig mange sammenhænge, når det handler om at vurdere diagonaliserbarhed, når det handler om at argumentere for, at egenvektorer er lineært uafhængige, eller hvis det handler om, at man skal tjekke, at en matrix er invertibel, eller invertibel-lineært uafhængige. Så det her er simple regler, man kan bruge, og dem kan man komme ret langt med. Og det var sådan set en meget kortfattet opsummering af diagonalisering.